Peter, Maria, Tjernopova, Karoline, FFA, verdenstoppen igen. Hvor er det dejligt, for spillet hun godt på de afgørende tidspunkter. Men hvilken kamp vi har været vidne til. Karoline og Snærke, der er i første sæt, kom godt fra start. Tjernopova kom flot tilbage, men sidst vandt hun sættet, og så